Andreas, det er mandag, I spillede træningskamp i går, et Bundesliga-hold, som er klar til at spille om en uge. Hvordan gik det? Jeg synes, det gik rigtig fint. Vi var oppe i et godt tempo, og det blev en meget lige kamp. Og det er egentlig godt taget i betragtning af, at det er vores første træningskamp og deres sidste. Så jeg synes, det var en god start. Du havde anførerbind på, da I løb på banen. Jeg tror, vi fans og journalister har det med at lægge lidt mere i det der med anføreren, men betyder det alligevel lidt eller andet? Nå, men vi har jo den der ledergruppe, som jeg er en del af, og jeg var den eneste på banen til at starte med, som er en del af den, og så var det jo naturligt. Altså det betyder jo ikke det store, fordi at hvem der lige har det på, men altså jeg prøver at gøre mit arbejde i det daglige, for også at være en leder. Om jeg så har anførbindet på eller ej, det betyder så ikke så meget, men det er mere det daglige og alle de ting der, som man kan gøre for at hjælpe holdet. Betyder noget praktisk i kamp? Nej, det betyder egentlig bare, at man trækker lod og går først ind og sådan noget. Men så nej, det er, man skal bare, altså, der er mange, mange ting i det daglige, og så er der selvfølgelig også, man har lidt mere snor i forhold til dommeren og sådan nogle ting, når man anfører og sådan noget. Så det kan man også tage lidt på sig, så det er fint nok. Nu siger du, hvad jeg jo også synes, at det egentlig er ret fint at spille lige op mod et Bundesliga-hold, som har deres sidste preseason-kamp, når I selv lige er startet. Hvad kan I ellers bruge sådan en kamp til? Jo, men vi kan jo bruge den til at komme op i tempo fra start af, og det er motiverende at spille sådan en kamp der med tilskuere og mod et rigtig stærkt hold. Det gør ligesom bare, at nu føler vi, at vi er godt i gang, og vi er endnu tættere på at stå skarpt til sæsonen starter. Og hvad med dig selv? Hvordan gik det med stængerne? Der er jo altså knivskarp fokus. Nu kan man ikke se dine lange ben her, men der er jo virkelig fokus på, hvordan det går med dig, og hvad du er klar til, og hvornår og så videre. Jo, men det gik rigtig fint, og det var som aftalt. Jeg spillede de første 45, og det var fint. Det var en intensiv kamp, og jeg fik alt det, jeg skulle bruge, så der er ikke nogen dårlige reaktioner på det, så nu kører vi bare på. Det er jo en lang opstart, og der er 5 træningskampe mere, og en træningslejr også, inden I står klar den 19. februar. Hvornår begynder du så småt sådan for alvor at kunne lugte savsmuld? Jamen altså, nu handler det for mig om bare at bygge det op, og stå så skarpt som muligt, så kommer vi på den træningslejr der i Portugal, og så har vi 3 kampe, og altså, der skal jeg være skarp og klar til 90 minutter uge efter uge, så det er sådan, vi bygger det op, og det er gået rigtig fint indtil videre. Og så lige her til allersidst, vi er midt i et transfervindue, alle bliver rygtet alle mulige steder hen. Selv rygter om dig dagen efter, at du har stået og sagt til os, at nu var du kommet hjem, det ville du rigtig gerne osv. Tør jeg fastslå på din vegne, at du skal ikke nogen steder i det her vindue? Ja, det skal jeg ikke. Altså, det er planen, at jeg spiller her også i lang tid. Og der vil altid være rygter, det er jo ikke... Det er ikke altid, jeg selv er involveret i noget, selvom der er rygter, så ja. Tak skal du have. Det er slet. Hvem havde de højeste odds på FCK de sidste 12 måneder? Det var igen Unibet.